Horsens allerede efter 4 minutter. Hjørnespark. Hjalte Nørgaard når frem, men det er Adam Eggersli, der sparker bolden ind. 1-0 til FC København. Altså klodset selvmål af Adam Eggersli, og en drømmestart for de københavnske mesterskabsaspiranter. Man kan sige, at der er et stort tomrum her, hvor bolden ender, og hvor Hjalte Nørgaard søger frem. Og altså 1-0 til FC København fra starten. Horsens havde håbet på de hurtige frontløbere Gilberto og Rabeslavan, men det blev ved håbet. Der var ikke power nok i frontduoen i dag i Horsens. Og Horsens, der altså ligger og kæmper ind i bunden af rækken, forventede ikke at få point i dag, og fik det heller ikke. I stedet var Ailton i sprudlende humør. Her ligger han elegant over til sit venstre ben og trykker af. Ailton og Cesar Centin, der altså startede i front, og endnu en gang holdt Morten Nordstrand på bænken. Og så en fejl af Martin Spelman. Men denne her aktion kan de ikke gøre noget ved i Horsens forsvar. Se Ailton her. Accelererer. Højt tempo. Over 30 km i timen forbi Søren Jokumsen. Mister balancen, men kommer op igen. Og en elegant lille krølle der. Og 2-0 til FC København. Måske et af forsæsonens allerbedste mål. Her fra egen halvdel. Enmands her er Ailton. Brasilianer. Det pudsige var faktisk, at de 3 brasilianere på banen har scoret 25 mål. Altså Gilberto, Santin og Ailton. 3 giftige herrer. Og her kan vi se det hurtige antrit. Eggersli kan ikke gøre noget. Og udenom Søren Jokumsen, der forsøger måske at lave en lille straffe, men Ailton løber fra dem alle.